Vi er i gang med at lave en video om lysforurening, men i mellemtiden får du lige et indblik i, hvorfor den næsten ikke blev til. I videoen vil vi gerne vise, hvordan en helt uforurenet stjernehimmel ser ud. Derfor satte vi kurs mod Møn, som er et af de mørkeste steder i Danmark. Planen var at køre om aftenen og så ankomme til en helt klar stjernehimmel. Men vores planer og videoen var i ret store problemer nogle kilometer inden Møn. For hvad DMI havde sagt skulle blive en helt skyfri dag, blev i stedet til det her. Kør ind i den mest tågede sky nogensinde. Og det var ikke fordi tågen så ud til at stoppe. Yes. Hvor kommer den herfra? Togen blev kun tykkere, jo længere vi kørte, og det så ud til, at hele ideen med turen var gået tabt. Man kan faktisk se stjernerne. Så vi blev ved med at køre videre, indtil alt lyset fra byer og motorveje var helt væk. Og da vi stod ud af bilen, var det eneste tilbage det her.